Let's go! Hej og velkommen til episode 7. Og i dag... hvad laver du? Ja, i dag har vi... Jeg var ude og slagte de der 7. Og så... Mine ting har jeg ikke overhovedet fakta, og ja, det har jeg. Er fint. Okay, du har godt nok. Du fik lavet din hel masse fakta, for det kunne Ja, hvor meget træ har du egentlig? Der er masser. Jeg vil gerne sove. Det skal du også. Så vil jeg sætte en... Det er min ting! Det vil bare være, Jonas. Jeg får lige de 3 så. Ja. Har du kun hugget 4 stykker? Ja, jeg eller sgu da mere. Men vi sover bare lige. Det er helt indspående. Ej. Du har 64 og 4. Puha. Du er så dum! Ja, jeg er! Amen. Okay, let's go, I'm coming. Go. Så går jeg ned i miner. Så går jeg. De larmer lidt. Yes, de lømme. Jonas, din bøs. Det var Tobias. Det var Tobias. Ja, det var Tobias. Tobias. Vi opdager lige herinde. Vi opdager. Jeg kan bare høre hans skrig, mand. Ja. Jeg har lavet fået Iron. Hvad? Jeg har lavet fået Iron. Og der var 9 stykker. Ja, det er faktisk brug for, vi skal Prøv at stille. Ja, det er lava, men det kan bare ikke høre lavaen. Hey, hvis du... Jeg har Nej, vi har ikke nogen diapille. Jeg har en spand. Vi skal bare ned i det. Ordentligt lag for det. Hvorfor lavede jeg egentlig bare en diapille? Ja, hvorfor lavede vi bare egentlig ikke en diapille? Fortæl lige til mig. Hvorfor lavede vi egentlig ikke bare en diapille? Pigepik. Hey, jeg piger derude, hvis der er nogen, der ser den her video. Har I en pik? Jonas, det er ikke et godt spørgsmål. Og hvis jeg har det, så bare skriv i kommentarerne, og så skriv ja. Også selvom det er drenge. Hvis det er drenge, og hvis I ser en video. Nej, jeg har 24 stykker. Okay, jeg har nogle. Jeg skal lige gøre sådan, at det ser lidt bedre ud. Jeg orker bare ikke at lave en ordentlig challenge. Vi har nok plads hernede. Selvom vi får nok brug for mere plads, men vi har sådan en kælder, Jonas. I skal fucking ikke med! Skriv med jer! Bøse. I kan bare... Bøse. Okay, det her med. Bare man kunne sætte en kamera til, så man kan filme de lyder. Luder! Hallo, de kan se dig. De kan se jer. De kan se jer. Nej, det kan jeg. Så skriver de. Hvorfor har de fået? Hvorfor har de fået 100 kroner? Jamen, jeg har også en tur i lommen. Og vi får også bare penge i min mor, så. Jeg får bare penge af min mor, da vi skal derned. Frederik, har nogen anelse om, hvornår mor kommer hjem? Hvornår kommer hun hjem inden klokken 5? Eller hvad? Kommer hun hjem inden klokken 5? Allerede 30 Iron. Fordi der skal vi derned. Ja. Nå. De kan lige langt, og de kan noget. Det synes jeg er meget fedt. De kan bare lige langt, eller hvad det var lige noget. Vi er allerede optaget 5 minutter. 5 minutter. 5 minutter. Hey, Karl, er du med på
næste episode går jeg ind i en server igen. Det bestemmer det selv. Det gør jeg så. Jeg laver lige flere fakler. Så nu har jeg 2 stik og noget. Det er folk. Jeg er inde og lave gode fakler, fordi det skal vi bruge. Gode fakler, det skal vi bruge. Jeg går ikke med mig, hvor der er. Jeg har også noget. Nej. Nej, kan du overhovedet finde hjælp nu? Ja, fordi jeg gik ikke så langt. Okay. Iron. Bagefter der er iron her, så giver jeg lige meget her. Jonas. Se her. What? Jeg hugger det. Ja, hugger bare. Jeg hugger bare, så tager jeg nok. Meget er der. Meget er der. Der er 8 stykker. Ja, 8 stykker diger. Ja, jeg skal have en brystplade. Nej, vi skal bruge det til en diger pickaxe. Ja. Altså, ja, 2 diger pickaxes. Ja, så kan vi også komme ned og få, hvad vi mangler. Lava. Heldigvis. Hvis jeg lige går op og laver sådan der... Det er kun lidt lava. Men ved du, vi laver kun en diger pickaxe. Så går jeg lige sådan her. Eller vi laver en diger pickaxe, fordi vi skal også bruge diger til den der maskine, vi skal... Eller, ikke maskine. Undskyld, Karl. Hvad? Det her, det kan man ikke lave det der. What the fuck? Jeg tager det bare i hånden. Sådan der. Jeg har en diger i nu. Jeg har en diger pickaxe til dig. Kommer du herop, hvis du er oppe her? Jeg har bare en lavespand. Så, det er både diger, guld og mineral, men vi har ikke mere jern. Det kan du bare lægge i kisten, da du kommer hjem. Det er tilbage, jeg har. Lige nu. Ikke lige nu. Nå. Nu skal bare lige... Kold, vi har brug for kold. Har vi ikke? Nå jo. Kold. Jeg begynder lige at gå lidt orden i vores kister. Død faktisk. Nej, det er noget diamantlag. Jeg har lige nogle diamantlag. Jeg er lige nede i diamantlag. Så jeg går ned. Hvad? Jeg går lige ned der, hvor diamantlag var. Jern. Jeg laver lige en kiste. Jern. Jeg laver lige en kiste her, hvor vi lægger vores våbenredskaber i. Selvom det tager lige spørg på mig. Fordi så kommer jeg i de forkerte hænder. Yes. Det er bare yes. Vi skal ikke komme i de forkerte hænder. Yes. Ved du hvad jeg mener med, at de ikke skal komme i de forkerte hænder? Det er noget diamantlag, det kan jeg godt se også. Du taler ikke godt nok. Det er noget diamantlag, det kan du godt se, ikke også? Ja. Jeg kan ikke komme op. Sådan der. Hvad nu finder du kan jeg tippere mig ned? Nej, det vil være dumt. Hvis jeg tipperer mig ned til dig, for at give dig en tiger ind, hvis noget du vil lave. Der er der sgu da nede ved, deroppe ved huset, du ved godt. Og så hopper ned i det der mega lange hul, hvor du døde, inden vi skulle til at optage, eller? Det ved jeg altså. Nej, det var ikke inden vi skulle til at optage. Det var der, hvor vi optagede. Ja, hvor du faldt ned på det, der ligger højt sted. Så bliver vi nødt til at komme kreativt. Ja, altså. Og folkens, det var altså ikke sådan noget. Det var det, hvad? Hvis jeg noget, jeg ikke siger, så bare skriv det i kommentaren. Hallo, Jonas, vi mangler læder. Det er fucking dumt, du får ikke læder, vi skal bruge bøger. Ja, nu er jeg ud og gøre sådan, at vi kan få bøger. Okay? Ja. Så jeg leder lige efter noget læder. Ja, så snakker jeg ikke. Nu snakker jeg. Nu er jeg lige væk i et tid, hvor jeg ikke snakker. Fuck, der er mange køer lige der.
Sygt. Hey, har du en spandbrød, så skal du lige få en spand mælk. Hvad? Har du en spandbrød, så skal du lave, så har du en spand mælk, hvis du finder. Nej, jeg har det slet ikke. TP mig lige bagefter. TP. Skal jeg TP dig? Ikke fucking lige. Okay. 5 bøger. Jeg kan lave 5. Jeg har lige lavet 5 bøger, fordi jeg fandt lige noget læder i kisten. Jeg har lige lavet 5 bøger. Ja. Så. Nej, hvor synes du bøger? Jeg ved ikke. Fint nok, vi har 5 bøger. Hvis du godt, vi faktisk havde, ved du godt, vi har 12 bogperioder. Har du haft 12 bøger? Ja, vi har 12. Vi skal egentlig godt det. Nej. Skal jeg så lige tage dem og så bruge dem, sådan at vi kan, sådan at, TP mig. TP mig. Kom nu. Så når jeg kommer, så kan vi bare ja, vi mangler stadig, ja, okay. Hey, er du stoppet? nej, ikke nu. Så kan vi lige slukke episoden færdig. Ja, selvfølgelig. Altså, lige. TP. Det bare være 12 specielt TP. Der er, så, der er 12 bøger. Fordi, jeg vidste ikke engang, var det egentlig dig, der lavede 12 bøger? Ja, den tager jeg. Jeg vidste ikke, du havde lavet 12 bøger. Hvornår har du gjort det eller der var vi ikke optaget, så lavede jeg dem. Ja. Er det godt nok? Ellers så kan du lige få den jernhakker her. Hvor mange jernhakker har du? Ja. Og 0 har... Jeg har lige lavet en gearpickaxe. Det ligger her. Ja, den har jeg taget. Så gå herned. Skal vi slutte? Så ses vi næste. Vi ses, folkens. Hej hej.